Bedstefaren holder et barn. Bedstefaren holder et barn. Bedstefaren læser en avis. Bedstefaren læser en avis. Der er et billede i avisen. Der er et billede i avisen. Der er en familie på billedet. Der er en familie på billedet. Familien spiser morgenmad. Familien spiser morgenmad. Barnet spiser et æble. Barnet spiser et æble. Her er 2 æbler. Her er 2 æbler. Der er 2 glas på bordet. Der er 2 glas på bordet. Et glas vand. Et glas vand. Der er vand i søen. Der er vand i søen.